Hej folkens og velkommen til Mr. Forsing's YouTube kanal Jeg er Forsing og øh, vi er nået til onsdag den 4. januar Og øh, det betyder at vi skal have årets første øh, informationsvideo Så velkommen til øhm, Og allerede den første, eller i den første uge her, der har jeg lavet lidt ændringer <går> Og øh, det er simpelthen at jeg har taget ugens alternativ ud af selve episoden Og øh, så vil jeg uploade den torsdag i stedet for Så der kan I se frem til en jeg tror en 20 minutter lang øh, første episode hvor øh, jeg simpelthen spiller Star Wars The Old Republic. Og øh, så ellers fredag, så er det ligesom normalt, bare kun med tre serier i. Øh, og det er kun Minecraft relateret. Det, øh, jeg skal have bygget et nyt hus, hvor jeg kan indrette, eller lave noget andet, jeg kan indrette i hvert fald. Så det får Eller der tager jeg lige jer med på råd i hvert fald. Og øh, så ellers, så fortsætter jeg min Let's Play, hvor vi slap. Og øh, jamen, jeg skal også have blevet færdig inde på bygger på blogs med det fyrtårn, jeg er gang i. Og... Øh, jeg, jeg tænker allerede på det næste projekt også. Så det kører bare. Men i hvert fald tak fordi I følger med. Og øh, så ses vi allerede i morgen. Hej!